Hej med jer. Vi prøver lige at se på, hvad der sker, hvis vi har en parabol, en andengradsfunktion, der for eksempel kunne hedde, vi kan tage sådan en her med i inputfeltet, y lige med minus x i anden plus 3x plus 2. Så kan vi få den tegnet ind på den her måde. Og hvis vi så gerne vil finde tangenten og dens hældning i for eksempel i punktet, der kunne hedde 2,4, så tegner vi punktet ind her. Så er der en funktion her, hvor vi kan bestemme tangenten. Så klikker vi på tangenter herinde. Så klikker vi på punktet og på parabolen, og så har den skrevet linjens ligning, eller tangentens ligning heroppe. Hvis vi gerne vil have den på en form, som vi kender, med en hældning og et skæring med y-aksen, så klikker vi her, og der kan vi se, at hældningen er minus 1 for den her tangent, der går gennem punktet 2,4, og den skærer y-aksen i 6.